kommer så op i mig, at jeg ikke kan det. Er det afgørende, at kirken er opført? Det er nødvendigt, at du tilpasser dig forholdene i landet og befolkningen. Jeg er Lukas. Ragnar Dyrkjøl. Ragnar, jeg forstår ikke, hvad du siger. Djuft. Det er djuft i dag. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Det skrider ikke frem efter min dag. Jeg kan ikke rejse med. Jeg vil hjem. Du behøver ikke være. Hvad synes du så om denne nådesløse ø? Hører du sige noget?